Hvad er terror? Hvis vi kigger i ordbogen, kan vi se, at terror er at gøre nogen virkelig bange. Med vilje. Ordet terror findes også på engelsk og på fransk. Og stammer fra et gammelt dødt sprog, der hedder latin. Latin var noget, nogle mennesker i toga snakkede. Første gang, vi brugte ordet terror i noget, der ligner i dag, var under den franske revolution, hvor konger og adel ville bestemme alt og havde alt det gode, og folket blev trætte og gjorde oprør. Og så huggede de hovederne af dem alle sammen. I dag bruger vi meget ordet terrorisme og terrorist, om folk, der ikke bare siger grimme ord og taler om at gøre grimme ting, men om folk, der rent faktisk skader andre, fordi de er vrede, bange for f.eks. religion, politik og uretfærdighed. De her mennesker vil for det meste ikke høre på, hvad andre siger. De vil ikke se på, hvordan andre gør. Og de vil i hvert fald ikke tale om, hvad de ellers kunne gøre, for de mener, de har ret. Og dem, der siger, at de kan se, hvor folk kommer fra, og er terrorister på grund af hudfarve, land, religion, politik, dem skal du ikke lytte til, for de ved ikke, hvad de snakker om. Sammen er vi stærkest.